Hej, i dag er fredag den 27. juni 2025, og jeg vil lave en status. Det er lang tid siden jeg sidst har lavet en status, og der er sket rigtig meget. Jeg har haft rigtig travlt, lidt for travlt. Hvad siger du, lille mis? Ja, okay. Jeg vil prøve at give en opsummering af, hvad der er sket siden sidst. Jeg var jo i gang med social- og sundhedsassistentuddannelsen sidst. Jeg lavede en status og arbejdede ved siden af i hjemmeplejen som afløser, ansat i en hjemmepleje. Og der er sket meget siden. Jeg har blandt andet fundet ud af, at jeg vil ikke blive glad for at arbejde som assistent, fordi at de er for presset i ældreomsorgen, og når det er, man er fastansat, så hænger det hele på de fastansatte, og der er ikke rigtig så meget en mulighed for at sige fra, medmindre man vil sige op, og så kan man lige så godt være selvstændig, ikke? Men jeg startede allerede for små 2 år siden med at søge ind i Kærlink, som er et privat vikarbureau, og det gjorde jeg for at tjene nogle ekstra penge, for at spare op til de ting, jeg gerne ville købe mig og have, og flytning og bil og alle sådan nogle ting. Og det lykkedes jo fint allerede inden at jeg startede i Kærlink. Man kan ikke rigtig være en lille erhvervsdrivende, som kører rundt som privat vikar, hvis ikke man har en bil. Det er rigtig svært i hvert fald. Så det fik jeg mig og købte jeg mig. Da jeg så kom med i Kærlink, jeg tror jeg startede i var det april 2024 måske. Ja, så gik det stærkt med at tjene penge. Og det har det jo gjort lige siden, hvilket virkelig har været godt for min økonomi. Og så da jeg havde skiftet fra min ansættelse i Mariagerfjord Kommune til Viborg Kommune, så kunne jeg bare mærke, at det var for meget arbejdspres og for meget nedslidning af mig, til at jeg ville kunne holde i det, simpelthen. Og jeg har jo prøvet forskellen, fordi der var sådan lige et slip imellem mine 2 ansættelser, så prøvede jeg sådan ligesom forskellen på at arbejde fuldtids som vikar, kontra at arbejde fuldtids som assistentelev. Og arbejdspresset er, jamen det er ren udnyttelse, ikke? I ældreomsorgen, og det tror jeg sådan set ikke, der er nogen forskel fra at være fastansat i ældreomsorgen i en eller anden kommune i dag. Der er voldsomt arbejdspres, og det er lidt anderledes, når man er vikar, fordi der skal du ikke arbejde 37 timer for at have en fuldtidsløn. Der kan du godt slippe afsted med at arbejde halvdelen. Og det betyder jo så, at du aldrig nogensinde bliver slidt op, eller når den der udmattelsesproces, som fuldtidsarbejde og daglige vagter de fleste dage, de udmønter i. Så mit valg imellem det private og det offentlige, det var ikke så svært. Det var jo det samme, jeg lavede. Men forskellen var, at jeg følte, at arbejdsgiver hos Kærlink tog meget bedre vare om mig som ansat. Og derudover selvfølgelig lønnede mig meget bedre.
Og så kom jeg så også med i PowerCare, fordi det er lidt forskelligt med CareLink og PowerCare, hvem der er den primære udbyder i hvilken kommune. Og nu bor jeg jo sådan lige i Ålestrup på grænsen af 2 regioner. Så derfor så for eksempel er PowerCare primært i Viborg Kommune, og CareLink er primært i Vesthimmerlands Kommune. Yeah. Og sådan er det jo bare. Og så er der sådan lidt overlap, fordi at nogle gange ligger de op i begge vikarbureauer, de her kommuner. Ja. Nå, men for at komme videre i teksten, så er der så sket det, at jeg efterhånden er blevet en ret eftertragtet vikar i de her vikarbureauer. Og jeg er rigtig dygtig til mit arbejde. Så på et tidspunkt så satte PowerCare min løn væsentligt op til at være en social- og sundhedshjælpers løn. Fordi jeg har det faglige niveau til det. Og det sagde jeg jo så til CareLink, at deres store konkurrent der havde givet mig lønforhøjelse, om ikke de synes, de skulle følge med. Fordi det gjorde jo, at jeg så ellers bare valgte vikarvagter hos PowerCare. Det er jo klart, der hvor man tjener mest, der vælger man at tage vagter. Og det er jo ret kløgtigt gjort af PowerCare. Men der skete jo så det, at det ville CareLink ikke. Og det gjorde jo så, at jeg så tog der bare primært vagter hos PowerCare. Det er jo sådan set lige meget for mig, om jeg skal køre i den ene eller den anden retning. Der er stort set lige langt. Ja, det betyder ikke sådan alverden for mig. Men så blev mig og CareLink enige om, at så kunne jeg da søge ind på merituddannelsen for social- og sundhedshjælpere. Og det kom sammen samtidig med, at jeg havde søgt ind på sygeplejerskestudiet. Jeg havde søgt ind, og der var egentlig først opstart til september her i år, i forhold til det næste optag, jeg kunne komme med på. Men der opstod så den her situation, hvor at VIA University College i Viborg, de oprettede nogle standby-pladser og spurgte, om jeg ville have sådan en. Og det kunne jeg da godt hoppe med på. Men skæbnen ville, at jeg blev optaget på begge dele med CareLinks udtalelse til Social- og Sundhedshjælperskolen i Aalborg. Der skulle CareLink give en arbejdsgivererklæring på mine kompetencer. Og jeg har jo arbejdet mere end 2 år, som er adgangskrav, og CareLink kunne udfylde med alle mine kompetencer. Så der blev jeg også optaget, samtidig med at jeg blev optaget på en standby-plads til sygeplejerskestudiet med opstart i februar. Så jeg skulle starte begge uddannelser i februar 2025. Det var ikke lige planen. Men nogle gange så står man jo i sådan en situation, hvor at man ikke helt kan forudse udfaldet og resultatet af ens ansøgninger eller arbejdssituation i det hele taget, som det jo også er bundet op på for mig. Men jeg har rigtig godt styr på en social- og sundhedshjælpers kompetencer og faglige område, så det vil ikke kræve alverden for mig at tage den uddannelse. Det er jo også derfor, at PowerCare giver mig lønnen derefter, fordi at jeg faktisk har de kompetencer. Og også derfor, jeg er en eftertragtet vikar i begge bureauer. Det vil sige, at kunderne foretrækker mig. Ja. Så ja, jeg startede begge dele i februar. Og jeg afsluttede social- og sundhedshjælperen her den 12. juni. Så den har jeg nu i land.
Og det betyder så, at jeg har fået samme løn hos Kærling, som jeg får hos PowerCare. Yeah. Og det er en rigtig god økonomisk frihed i forhold til at være studerende. Jeg modtager ikke SU eller sådan et eller andet. Det tjener jeg for meget til. Så det er jo sådan, at jeg studerer på online sygeplejerskeuddannelsen i Viborg. Og det betyder, at jeg har en fysisk frihed til at kunne arbejde ved siden af. Ja. Og jeg arbejder primært i weekenderne, fordi at det er der, hvor jeg tjener mest. Ja. Men ja, så det er det, jeg laver nu. Jeg er en velbetalt vikar, der arbejder som social- og sundhedshjælper for det private, hvor jeg arbejder i 14 kommuner nu. Jeg har jo en lille bil, jeg kan køre rundt i, og den kan fragte mig alle de her steder her. Så det er rigtig dejligt. Jeg kan rigtig godt lide arbejdet, og jeg bliver veltaget imod de forskellige steder. Det er lidt sjovt, at når man har kørt i lidt over et års tid, som jeg jo har gjort nu, som vikar i de 14 kommuner, så når jeg kommer rundt de forskellige steder, så bliver jeg anset som en af de faste, fordi at jeg er den, der plejer at komme som vikar. De er vant til at se mig. De kender mig, og det er dejligt nok. Så der er sådan set ikke for mig den store forskel på at være afløser, og så dermed køre en masse forskellige ruter, for eksempel en hjemmepleje, og så på at være ansat i et vikarbureau, og så køre i 14 forskellige kommuner. Selvfølgelig er det forskellige borgere, og kræver en vis fleksibilitet hos mig, og nogle relationelle kompetencer, og det har jeg, for ellers ville jeg ikke kunne lave det, jeg gør. Og så har jeg også nogle særlige kompetencer inden for pleje og omsorg af mennesker med demens. Og det er jo meget eftertragtet i branchen, fordi at der bliver flere og flere af de her borgere med demens, som bliver udadreagerende. Og når det sker ude på plejecentrene, så bliver sådan en som mig tilkaldt som såkaldt fastvagt. Og jeg bliver jo primært tilkaldt for, at de her mennesker med demens, de ikke går ud og simpelthen går til eller konfliktnedtrappe til, at de ikke bliver udadreagerende over for de ansatte og over for de andre plejehjemsbeboere, eller hvor det nu er henne. Jeg har været alle mulige steder, lige fra akutafdelinger til plejehjem til hjemmepleje, og alle steder kan jeg blive tilkaldt. Og det er rigtig spændende, synes jeg. Der er jeg rimelig fleksibel, og det giver rigtig meget at komme ud og kunne hjælpe en beboer, for eksempel med demens, om at anerkende og tale livshistorie og give den der værdifulde omsorg til, at vedkommende igen bliver afslappet og rolig og opnår en trivsel, så der ikke længere er behov for mig. Og det er jo sådan lidt, at ville man gøre det, hvis man var ansat i det offentlige? Ej, det tror jeg faktisk ikke, vel? Så vil man nok ikke gøre sig selv overflødig. Men det kan jeg med god samvittighed gøre mig selv overflødig. Fordi at jeg ved, der er masser af opgaver derude, ikke? Så det er lige meget, at jeg lukker ned for min egen vagter et
Så det er rigtig dejligt arbejde. Det giver mig rigtig meget at kunne hjælpe de her ældre med omsorgen, som er lidt mere blød karakter. Der er også nogle praktiske opgaver, ja. Men primært den bløde side af omsorgen, som jeg bliver tilkaldt til ofte. Så det er rigtig spændende arbejde. Ja, så har jeg jo sommerferie. Jeg har jo også bestået den der skriftlige opgave, jeg skulle aflevere på sygeplejerskestudiet, og den mundtlige eksamen, jeg har været til, har jeg også bestået. Skulle jeg lige huske at sige, ikke? Jeg har godt nok haft travlt, ikke? Men heldigvis har eksamenerne og de skriftlige afleveringer, de har ligget for skudt på de 2 studier. Så der har jeg været utrolig heldig. Det er virkelig heldigt. Og jeg er jo, egenrådig over min egen tid. Så jeg kan selv bestemme, hvornår jeg tager vagter. Så der har jeg selv kunne arrangere, hvornår jeg har ville arbejde i forhold til mine 2 studier. Og det er jo et kæmpe privilegium. Jeg har også haft en opsparing, før jeg overhovedet startede på de her 2 studier. Og det er faktisk lidt utroligt, men jeg har været så bekymret over den der økonomi og de der 2 studier der, at jeg har haft en opsparing på cirka 50.000 igennem hele studietiden her, første semester og social- og sundhedshjælp og merituddannelsen. Og det har bare givet mig en god tryghed at have den stående. Men jeg har alligevel tjent penge ved siden af til og ikke rigtig haft brug for den her opsparing. Det har også givet mig en god tryghed at have feriepenge stående til, at jeg kunne få udbetalt. Så jeg ligesom ikke har været i tvivl om, hvorvidt jeg kunne færdiggøre de her 2 studier her fra februar til juni. Fordi det er 5 måneder, hvor jeg godt kunne se, at jeg ikke kunne arbejde alverden. Det er gået fint an. Jeg har fået mange helligdagsvagter og weekendvagter, og det er det, der giver bedst jo. Så det har sagtens kunne løbe rundt for mig. Og jeg er blevet sådan lidt overrasket over, hvor lidt jeg egentlig behøver at arbejde for at tjene nok til at betale mine regninger og leve rigtig fint. Men det er jo sådan, det er at være vikar. Så behøver man ikke arbejde så meget og tjener godt. Så det skal man ikke kæmpe sig af. Jeg gør i hvert fald ikke. Men hvad skal fremtiden så bestå af? Fordi det er jo klart, at jeg kunne sagtens finde på ting og sager og bruge mine penge på. Men jeg har jo også 2 børn, som jeg savner rigtig meget. Og som Københavns Kommune stadig børnemishandler under deres anbringelser ved at fraholde dem fra at se mig og hinanden mest muligt. Det må jeg indrømme, at uanset der nu er gået omkring, hvad der er gået nu siden 2019, så har vi nok en 6 år nu på banen med det, ikke? Så det er ikke sådan blevet hverdag. Det er ikke sådan, at jeg stille og roligt tænker, ej, det er sandelig godt, mine børn blev anbragt, og ej, hvor har de det bare godt, og er det bare fantastisk, at de fremmedgøres fra deres mor og hinanden, og for evigt mister deres identitet, og deres opvækst og ophav, og hvem de er, og alt det gode. Det er sgu ikke lige sådan, jeg tænker. Så jeg synes jo selvfølgelig her, når vi skal have valg 2025 her til 18. november, så synes jeg jo, det er på tide, at de her politikere i Københavns Kommune, der sidder og tjener rigtig fedt med udligning på anbringelsen af mine børn til deres selvpromoveringspis, dem synes jeg, at jeg skal kvittere for deres gerninger mod mine børn. Ja.
Så det havde jeg tænkt mig at bruge nogle penge på, fordi det er jo sådan, at man kan promovere opslag på Facebook, og sidst jeg havde en modkampagne mod Susan Hedelund fra Socialdemokratiet, så gjorde det, at Susan Hedelund ikke blev genvalgt, og det havde jeg det rigtig fint med. Og det er jo sådan, at min ytringsfrihed er beskyttet af grundloven, så jeg kan både lave karikaturtegninger af de her politikere i Københavns Kommune, som jo har modsat sig at ændre på min børnesag lige siden, at Kristeligt Dagblad eksponerede, at der ikke er noget anbringelsesgrundlag. Ja. Og de har jo haft masser af mulighed for at ændre på tingene, så det passer mig rigtig godt, at for eksempel socialministeren Sofie Hæstorp Andersen, hun stiller op i København og vil godt genvælges i København. Og det kan jeg da godt forstå, hvis hun føler, at hun har haft en masse succes med det. Og jeg vil rigtig gerne hjælpe hende. Jeg vil rigtig gerne hjælpe hende med at eksemplificere hendes politik. Og det er jeg jo beskyttet til at gøre ved min ytringsfrihed. Det er jo sådan, at de ting, jeg fremkommer med, det er sandheden. Og så længe det er sandheden, så er der sådan set ikke nogen grænser for, hvor meget jeg kan eksponere Sofie Hæstorps politik. Nej, det er faktisk sådan, at jeg kan fuldt skrue fortælle om de overgreb, hun har lavet på mine børn, for at lave selvpromoveringsprojekter med oprettelse af et nyt børnehjem, og jeg ved ikke hvad, hun ikke står og bryster sig af, ikke? Det vil jeg gerne hjælpe med. Det samme med hende her, Gyda Heding fra Enhedslisten, der skulle have instrueret den her socialforvaltning til at få mig til at rette ind og indordne mig den her inhumane behandling af mig og mine børn under samvær. Det er jo sådan, at vi skudes ned i sådan et lille hønsebur, når det er, at vi skal se hinanden. Så skal vi op på det her lille bitte lokale på første sal af Hæseris Bymidtes indkøbscenter. Og så skal vi sidde med en overvåger i hver ende af os, meget tæt op af os, sådan så det er mest muligt ubehageligt for mine børn at se deres mor og hinanden. Det er jo designet til, at mine børn skal synes, det er ikke særlig rart at komme på samvær, sådan så mine børn stopper med at ville have lyst til at se deres mor og deres bror. Det er så fæle de her politikere i Københavns Kommune, de er. Og der er ikke nogen grænser for, hvilke regler jeg skal overholde i forbindelse med at se mine børn. Der er ikke sådan tale om, at jeg drikker, eller jeg slår mine børn, eller så et eller andet anbringelsesværdigt grundlag. Nej, jeg må ikke tage pigelegetøj med. Ja. Og jeg må ikke tage legetøj med. Ja. Og det interessante ved hende her, Gyda Heding fra Enhedslisten, det er, at hun har også en post i Johannahuset. Og det er sådan et sted, hvor børn de kan komme hen, hvis de er udsat for vold. Altså, sådan nogle børn som mine børn, der bliver udsat for social kontrol under deres anbringelse, de kunne finde på at gå hen i et Johannahus, ikke? Fordi de var lidt trætte af den der isolation og minutiøse kontrol over deres færden og gøren og kommunikation med mig, og jeg ved ikke hvad, og hinanden. Det er jo sådan, så mine børn, de må ikke engang ringe til mig. Nej, fordi jeg er jo til skade for mine børn, fordi jeg ikke er enig i, at de skal være anbragt. Ja, så er jeg simpelthen til skade for mine børn, ikke? Ja, det er fuldstændig langt ude i hampen, og det gør det rigtig nemt for mig at lave de her karikaturtegninger af Gyda Heding, og kommer lige til at stå for skud i første omgang, fordi at vi jo har et fødselsdags samvær.
hvor jeg har ansøgt om at holde Augustus fødselsdag på hans fødselsdag. Så meget odiøst, ikke også? Jeg har født det her barn, ikke? Jeg er mor til det her barn her, og mit barn vil selvfølgelig gerne have holdt sin fødselsdag, og vi har en masse traditioner i forbindelse med at holde fødselsdag. Og mit barn ønsker sådan set vandballoner og heliumsballoner og islagkage og boller. Ønsker Elliot, at mor hun... Ja, goddag med dig, lille mis. Skal du også lige være med? Skal du det? Okay. Ja, ved du hvad? Det er Trixie, jeg da godt lige vil have. Og sige hej. Ja, og lille mis. Hvad? Ja. Lille pusling. Ja. Nå, hvor kommer jeg fra? Jo, det var alle de her regler under samvær. Den her sociale kontrol fra Gyda Heding og Laura Rosenvinge og Sille Hald Engholm, som jo sidder i det her børneeksekveringsudvalg i Københavns Kommune på Københavns Rådhus. De har jo bestemt, at mine børn, de må ikke få hverken vandballoner eller lave vandkamp på fødselsdagsfejringen for August og Elliot heller. Nej, fordi det er jo til skade for mine børn, ikke? Vi skal jo sidde der i lokalet, sådan så de her to overvåger, de kan høre alt, vi siger. Det er meget vigtigt, at de kan sidde op og ned af mine børn, så det er mest muligt ubehageligt for mine børn at være på det her samvær, ikke? Fordi der er overhovedet ikke nogen anden grund til det, vel? Altså, hvad skulle være grunden til, at mine børn ikke kunne løbe frit på en fucking græsplæne, ikke? Altså, fuldstændig langt ude i skoven. Nå, men det er jo en del af den her sociale kontrol for at chikanere mig mest muligt, fordi man er utilfreds med, at jeg fortæller om sandheden på medierne, ikke? Både i Kristeligt Dagblad og på min YouTube-kanal og på min Facebook og LinkedIn og hvad jeg ellers har, ikke? Ja, og det kan jeg da godt forstå, fordi det er da en modkampagne, der virker. Bare se Susan Hedlund, ikke? Altså, det må jeg bare sige. Det virker. Og nu har jeg jo et økonomisk rådrum til at hjælpe på den her modkampagne, så det er, jeg kan nå ud til flest mulige vælgere i Københavns Kommune. Man kan lave promoveringsopslag, der går direkte ud til de her vælgere, der kan stemme på Gyda Heding og Sille Hald Engholm og Laura Rosenvinge, og hjælpe dem med at vide, hvad det er, de tre damers politik, det egentlig omhandler i virkeligheden, og hvad der egentlig er bag deres ord ved eksempel. Ja. Og efter lidt over 6 år, så er sagen altså rimelig godt belyst, ikke? Jeg har rigtig mange ting, jeg kan bruge i den her modkampagne. Men først så skal vi have styr på den her sociale kontrol, som mig og mine børn vi udsættes for, ved at vi ikke må kommunikere med hinanden. Vi må ikke have kontakt med hinanden. Mine børn må ikke komme hjem til mig, fordi, som jeg har postet her på siden, så er der jo helt vildt meget galt med mine boliger. Det kunne jo være, at vi havde et hyggeligt samvær. Ikke? Det vil ikke være i de her damers interesse, vel? Fordi mine børn skal helst ikke ville se mig, ikke? Og på trods af de her vilkår, vi bydes, så vil mine børn stadig gerne se mig, ikke? Ja. Fordi at vi har en tryg tilknytning, og det er den, der bærer an, og den kommer til at bære an hele livet. Den kan Københavns Kommune ikke ændre ved. Og det er jo så, altså, de her kommunalpolitikere, de er jo ikke sådan særlig kloge, vel? Er jo ikke sådan, at de rent faktisk har sat sig ind i psykologi og hvad der egentlig er muligt at gøre ved en relation mellem mor og barn, vel? Nej, de fortsætter bare som om, at de har et mål, som skulle gøre noget godt, ikke? Men tværtimod, så er der jo stærk evidens for børnepsykologisk, at hvis det er, at du går ind og ødelægger et barns tilknytning
til deres mor, så skader du barnet. Det er der stærk evidens for. Så det behøver man ikke være i tvivl om, hvis man ved det mindste om børn og udviklingspsykologi. Men det tror jeg ikke rigtigt, at hverken Gyda Heding eller Sille Hall Engholm eller Laura Russenvinge har gjort sig særlig meget i. De sidder bare i det her tvangseksekveringsudvalg og tvangsfjerner børn på stribe, ikke? Fordi så kan de nemlig tjene en masse udlænding via lov om udlænding, der giver udlænding på anbringelse af børn, ikke? Og det kan de jo så bruge på deres selvpromoveringsprojekter. Sofie Hæstorff, hun fremkom med, at jamen, nu var der jo blevet råd til at lave et nyt bosted. Altså et bosted, der efter paragraf 107 og 108 i serviceloven, som giver udligning. Ja, så Sofie Hæstorff, hun opruster simpelthen til at kunne tjene flere udligningskroner. Altså selvfølgelig på bagkant af alle de der børn, de har tvangsfjernet og dermed tjener udligning ved. Ikke? Det er skide smart. Det er big business. Og hvem har sat den her lov om udligning i søen? Jo, det har Lars Ulykke Rasmussen tilbage fra Venstre, og nu Moderaterne. Det har han tilbage i 2012, og det gjorde de oven på Brønderslev-sagen og Tønder-sagen. Og så i samme ombæring, så satte de jo lige udligning på for eksempel min løn som vikar. For det var nemlig også dengang et problem at rekruttere nok til ældreplejen og plejecenter og så videre. Så derfor satte man også udligning på min løn. Og det er jeg jo glad ved. Altså, det gør jeg jo, jeg tjener godt. Så det kan vi godt lide. Og det gør også, at man gider at møde på arbejde, ikke? Nå, men så der er nogen til at tage sig af de ældre. Men der blev også lavet udligning på de her anbringelser. Formentlig i den bedste mening, ikke? Og så på et eller andet tidspunkt, så har det jo gået op for både den ene og den anden regering, at der er blevet flere og flere af de her anbringelser, ikke? Står min kat lige og skriger på at komme ud. Så det vil jeg da gøre, hun kan. Kan du olie, missen? Værsgo. Ja. Så kom hun ud og var glad. Nå. Men Lars Ulykke, han fik tilføjet de her udligninger på anbringelser og egentlig i samarbejde med hvem der nu har siddet for Socialdemokratiet dengang. Var det Helle Thorning måske? Jeg tror faktisk, at Mette Frederiksen, hun var vist nok justitsminister dengang. Ja. Så, men pædofilen Henrik Sass Larsen, han har også været i Folketinget dengang, og har sikkert også haft en finger med i spillet, og sikkert også kunne forudse, hvad han har skabt dengang. Og det er jo sådan, at Børns Vilkårlighed lige er fremkommet med en rapport, der viser, at børn, der er anbragt, de er simpelthen, de fører i statistikken over overgreb, og sammen med det manglende tilsyn, hvor anything goes, så tænker jeg, at der måske er sådan lidt et bemærkelsesværdigt mønster i det, at de her anbringelser er konstrueret, så der er fri adgang for pædofiler til anbragte børn, hvor tilsynet er skabt til ikke at fungere. Ja, men hvor med alting er, så holder jeg mig til min egen sag i den her modkampagne mod de her københavnske politikere. Jeg har selvfølgelig en mening om regeringen i Danmark, og tænker, der må sidde rigtig mange pædofiler i Folketinget, som udelukkende er beskyttet af deres immunitet, imens de sidder i Folketinget.
Og det var jo det, der skete med Henrik Sass Larsen, at han ikke længere sad i Folketinget, og dermed ikke længere var beskyttet. Det glemte han bare lige efter 20 år. Så ja. Og nu må vi så se, om han overhovedet får nogen slags dom. Altså det tror jeg ikke på. Men det er da fryd, at Socialdemokratiet har fået eksponeret endnu en pædofil i rækken. Ja, jeg synes, det er bemærkelsesværdigt, så mange socialdemokrater, der er glade for børn på et meget upassende niveau. Ja, men dem er der også nogle af i Moderaterne. Ja, Fonseca var jo en af dem, ikke? Nå, tilbage til min sag. Det er mit første promoveringsopslag i modkampagnen mod de her københavnske politikere, omhandlende den sociale kontrol, mig og mine børn udsættes for. Og der har Københavns Kommune gjort det rigtig, rigtig nemt ved det her hav af regler og vilkår for min tid sammen med mine børn, ikke? Så jeg har jo virkelig rigtig meget at bruge, og det bliver interessant at se, hvordan jeg kan få det stillet op, og jeg har rigtig god hjælp, både nogle kreative, jeg er ikke selv så kreativ, men der er nogle af mine veninder, der er rigtig kreative, uddannede geografikere, altså hvor heldig kan jeg være, ikke? Som har helt styr på at bruge ChatGPT og andre ressourcer på computeren til at lave de her tegninger af de her københavnske politikere. Ja, men det bliver rigtig underholdende, fordi at jeg regner med, at jeg som sædvanligt får afslag på at give mine børn det, de allermest ønsker sig til deres fødselsdag, nemlig at være sammen med deres mor. Og August har til med været rigtig konkret og sagt, at han rigtig gerne vil have de her balloner og vandkamp med Elliot. Det er jo klart, ikke? Det er jo det bedste at have en lillebror, man kan lege med. Og det kan jeg ikke give dem på første sal af et indkøbscenter med 2 overvåger, der skal sidde og ånde os i nakken. Der kan jeg ikke skabe den her rare og sjove fødselsdag for mine børn. Og det er jo selvfølgelig dirigeret af den her sociale kontrol i Københavns Kommune. Så den vil jeg starte med at eksponere. Den er så dejligt konkret, ikke? Og jeg har rigtig mange sådan skriftlige vilkår, der går på, så må du ikke dit, så må du ikke dat, og du skal dit, du dat. Ja, det er jo flot alt sammen, ikke? Men det er altså social kontrol. Og der er ikke rigtig noget af det, der holder vand i forbindelse med, så må du ikke dit, så må du ikke dat, så vel, altså, de er alle sammen pinlige, hver en for sig, ikke også? De er forkastelige, hver en af de regler, der er, og det udgør social kontrol. Præcis hvad hende der, Gyda Heding der, hun sidder jo både med en kasket i børn- og ungeudvalget og tvangsfjerner børn, ikke? Som søger over i Johannahuset, ikke? Det synes jeg er en interessant dobbeltrolle at have, men det skal hun da helt klart også eksponeres for, ikke? Fordi det duer da ikke, at hun skal sidde i et byråd og have den magt, når hun samtidig kan tjene penge på det over i Johannahuset. Altså det er lidt for meget mix af interesser, ikke? Så har jeg jo en lang række af medlemmer af det her byråd i Københavns Kommune, men jeg kommer til at tage dem for sig i forskellige opslag og lave de her promoveringsopslag. Og de er jo vant til at blive tagget i mine opslag, og de er vant til at få hashtag på mine opslag. De her promoveringsopslag, jeg kommer til at lave, de bliver noget mere komprimeret. Sådan så enhver kan forstå, hvad der foregår.
og sådan så enhver kan forstå, hvad det er, at de kan stemme på til det her valg her. Og så tror jeg også, at min mål vil være at skabe en stemning af, at sørge for, at mine børn får det, de gerne vil have. Fordi mine børn vil nemlig meget gerne se mig noget mere, og mine børn vil nemlig meget gerne have en fødselsdag hjemme hos deres mor, hvor det er, at de kan lave vandkamp og få alle de ting, de gerne vil have. Og deres mor har jo masser af ressourcer, så det er jo et spørgsmål om at give dem lov, ikke? Og det vil Københavns Kommune ikke. Altså, jeg kan lægge den ene ansøgning efter den anden, og fejler sådan set ikke noget af de der ansøgninger der. Men hvorom alting er, så skal jeg jo eksponere, når det er, at jeg får endnu et afslag, hvis de overhovedet gider at svare, fordi nu skal vi jo have nye socialrådgiver for 4. gang, 5. gang. Jeg har noget kløm. Det er jo den samme politiske ledelse, så ingen ændring, vel? Men de kan jo ikke få de her socialrådgiver og politisk uddannede, og hvad de ellers putter på sagen. De kan jo ikke få dem til at blive på sagen, fordi de her personer, de siger op, gjorde en det sidste her. De ønsker jo ikke at være en del af de navne, der bliver nævnt i min sag som ansvarlige. Men ikke desto mindre, så tager de jo imod bonus og løn for at være på min sag. Og så berettiger det jo sådan set også, at man får eksponeret sit arbejde, ikke? Og hvis man nu har sit på det rene, så er det jo ikke noget problem at få eksponeret ens arbejde, vel? Jeg vil ikke have noget imod, at der kommer en video ud af mig, hvordan jeg tilgår for eksempel demente borgere. Det vil jeg ikke have noget imod. Det kan jeg godt stå ved. Jeg kan godt stå ved, sådan som jeg er over for sårbare borgere. Det har jeg ikke noget problem med overhovedet. Det interessante er, at det kan Københavns Kommunes ansatte ikke. Og det er jo selvfølgelig, fordi de ikke har deres på det rene. Det er selvfølgelig, fordi at de gør stik imod, hvad det er, mine børn har godt af. Det er selvfølgelig, fordi de udøver social kontrol, og det er fordi, de godt ved inderst inde, at det, de gør, er skrubforkert. Men ikke desto mindre, så er det ikke socialrådgiverne og politisk uddannede på min sag, som jeg går efter. Nej, det er magthaverne i Københavns Kommune. Dem, der sidder og dirigerer, at Christina, hun skal rette ind, hvis hun vil have en relation til sine børn. Ja, det er smukt. Sådan en magtsyge og tilgang til sådan en mor som mig, som jo skal forestille at være ressourcesvag og alt muligt, ikke? Den viser, at det her, det er ud på et overdrev, der er langt ud over noget, der er rimeligt, ikke? Og hvor har jeg så tænkt mig at tage det her hen? Altså, skal det blive ved det her fødselsdagsopslag og de her opslag omkring mit barns fødselsdag og den her sociale kontrol? Ja, det tænker jeg ikke, nej. Fordi mine børn er stadig anbragt, ikke? Og det er jeg stadig utilfreds med, ikke? Fordi mine børn stadig ikke har det godt, vel? Så det skal jeg da eksponere. Skal jeg da. Og det skal jeg selvfølgelig gøre på den rigtige timing. Altså på det rigtige tidspunkt. Det skal være op til valget. Det er da klart. Jeg skal sikre mig, at de her byrådsfjolser i Københavns Kommune, de ikke bliver genvalgt. Og det skal jeg nok sørge for ved at eksponere deres politik lige op til valget. Med en masse promoveringsopslag. Og jeg har hele sommerferien. Jeg har jo fra nu af, og så til den 2. september, der starter mit nye semester online. Så det vil sige, at jeg har sådan noget 5 dage, hvor jeg skal møde ind til klinisk undervisning i Viborg. Og ellers så har jeg al den frihed, som jeg kunne have brug for til at tage vagter. Så jeg har alt mulighed for at tjene en masse penge til at købe en masse promoveringsopslag.
til at lave den her modkampagne mod de her københavnske politikere. Og det har jeg tænkt mig at gøre. Nu får de svar på, hvad det er, at de har udsat mig og mine børn for i de her, hvad er det, 2019, 21, 22, 23, 24, 25, 6,5 år, ikke? Ja. Nu kommer det. Og så er spørgsmålet, om et nyt byråd kunne tænke sig at gøre noget anderledes i min børnesag. Det tror jeg ikke, altså, fordi de er jo alle sammen magtsyge, som jeg ved ikke hvad, ikke? Men min plan er jo simpelthen bare at få eksponeret det her, sådan så folk de ved, hvad de stemmer på. Det synes jeg skylder mine børn. At eksponere, hvad det er, de udsættes for dagligt. Ja. Og det er ikke fordi, jeg går efter plejerne, eller socialrådgiverne, eller ej. Fordi de har jo ikke så meget at sige, når det kommer til stykken, vel? At de vælger at udføre det, det er moralsk forkasteligt og etisk ubarmhjertigt, og jeg ved ikke hvad, ikke? Men det må de ligesom selv gå i graven med, ikke? Det gider jeg ikke blande mig i. Jeg vil ikke have nogen social kontakt med dem. Jeg vil ikke støtte op om deres relation til mine børn. Slet ikke. Jeg finder dem så galt afmangeret, halvdelen kunne være nok. Men det er klart, jeg vil gå efter de her københavnske politikere. Det er dem, der fortjener at få eksponeret deres politik. Og der er jeg jo ufattelig heldig, at socialministeren, som rent faktisk har noget indflydelse til at kunne ændre på både økonomien i landet med de her tvangsfjernelser og udligning på dem, ikke? Og så også kunne ændre på, hvordan der vil ledes i min børnesag, for hun er jo tidligere overborgmester i Københavns Kommune, og har derfor stadig nogle kontakter til de her københavnske politikere, der sidder på de her magtposter. Så jeg synes, at det er på tide, at jeg får eksponeret de her Københavns politikere for, hvad de egentlig har gang i. Og det er ikke sådan, jeg har været stille på noget tidspunkt. Men det er klart, at på for eksempel Facebook, der kan man lave promovering for de her segmenter. Det vil sige, at nu for eksempel Laura Rosenvinge og Sofie Hestoff Andersen, de stiller op i Bispebjerg. Bispebjerg Husum, tror jeg det er. Så det er klart, at når jeg laver et promoveringsopslag, så vil jeg klart ud til det segment. Det er klart. Og det samme med Gyda Heding og med Silla Hall Engholm. Ja. Så sådan så at de her vælgere, de finder ud af, hvad det er, de skal stemme på. Det er klart. Og jeg tænker egentlig, at det bliver rigtig svært for de her københavnske byrådspolitikere. Det er jo også sådan, de har tudet flere gange til politiet over, at jeg eksponerer sandheden online. Ja, men det er altså en del af min ytringsfrihed. Ja. Så det kan man ligesom ikke straffe mig for. Det er en del af min ytringsfrihed, og desto større magtmisbrug, hvilket vi har meget af i børnesagen, ikke? Desto større ytringsfrihed har jeg. Og det er så bare den, jeg nu gør brug af. Så det bliver vældig. Kunne jeg bruge pengene på noget? Ja, det kunne jeg sagtens. Altså, sagtens. Men jeg synes, det er et rigtig vigtigt emne at eksponere det her magtmisbrug mod mine børn. Det er også en kærlighedserklæring til mine børn. At eksponere den her magtmisbrug mod mine børn. Ja. Så, Og hvad skal jeg så ellers lave i sommeren? Jo, jeg får besøg af mine venner, der kommer på besøg hos mig. Jeg er så heldig, at de gider at komme og besøge mig.
Og det er dejligt. Og så skal jeg selvfølgelig hygge mig med en del af mine nye venner her i Jylland. Ja, og så skal jeg arbejde en hel masse for at kunne bruge en masse penge på de her københavnske byrådsmennesker. Ja, så. Men jeg håber, at det bliver en rigtig god sommer derude. Så